Her er et par kommende bygherrer. De skal netop til at bygge et spritnyt Eodan-hus. Camilla vil gerne have et stort badeværelse og et kæmpe køkkenalrum. Anders vil hellere have en garage med et lille værksted. Sammen bruger de meget tid på at tegne og veje for og imod. Men når man bygger nyt, er der mange vigtige ting, man også lige skal huske at have styr på. Ting, som andre byggefirmaer normalt ikke kan hjælpe dig med, og derfor ikke har inkluderet i prisen. Det kan være alt fra byggetilladelse, tilslutningsbidrag, stikledninger, ekstra fundering, bortkørsel af jord, landinspektør, byggevand, byggestrøm, betaling af byggegrund samt øvrige omkostninger i forbindelse med køb af den helt rigtige byggegrund, advokatomkostninger, stempling af skøde og tinglysning. Alt sammen ting, som tager fokus fra det, der er vigtigst for dig. Nemlig at have tid til at fokusere på at få bygget drømmehuset og samtidig have tid til familien. Med Eurodan Total hjælper vi jer af med alt bøvlet. Og I betaler intet, før I får nøglen.